Severos. Og det er lækkert. Er Markusson kommet til fra Aarhus håndbold? Ja, flot tålmodig håndbold, da både Markusson og Mølgaard, der står og fordeler bolden imellem sig et par gange for Ribe Esbjerg forsvaret ud og arbejder. Derefter kan han spacere igennem manden i billedet her, Romer Inge Magnusson. Se håndbold på TV2 Sport og sport.tv2.dk.